En af mine store problemer er, at jeg er for konfliktsky. Jeg er virkelig dårlig til at tage konflikter. Det eneste sted, jeg rigtig fik sat foden ned, det var, da hun ville have en kat. Det nægter jeg. Kraftedeme, fordi der ved man godt, hvordan det går med jer kvinder, ikke? I starten, der er sådan en, jeg skal nok passe på den. Nej, jeg skal nok passe på den, bror. Hvis vi får en kat, det er ikke noget problem. Jeg kommer altid til at være der, til at passe på den. Du kommer ikke til at tænke på, at den er der. Jeg skal nok passe på den. Så får man den, så går der 3 måneder. Hvad sker der så? Så knæpper jeg den. Og det kommer til at ske. Hun kan ikke være der hele tiden. Hun skal ned og handle på et eller andet tidspunkt. Så er jeg helt alene hjemme med en kat, der bare står... Det er min yndlingsjoke.